og velkommen til. Foråret over os. Sammen med foråret kommer solskin, varmere temperaturer og finalerne i ishockey. Varmere temperaturer kan i den grad også garantere for, at der bliver her i Allan Villadsens hockeyarena senere i aften. Mange har måske berettet blikket mod den jyske vestkyst og Grandly Hockeyarena i Esbjerg, hvor Esbjerg spiller mod Gentofte i den første kamp i Metalliga-finalerne. Men her i aften, videre mod Rødovre. Og Bauk, hvad bliver det for en kamp, tror du? Det bliver en intens drabelig dyst. Det bliver kamp 5, det bliver lokalopgør, det bliver alle de floskler, du kan hive op. Det bliver ikke større på Sjælland i aften, i hvert fald. Okay. Så det er helt perfekt. Jeg glæder mig. Det gør jeg også. Stay tuned. Ja, Bang, så har vi fået skiftet. Hvidovre, Rødovre. Yes. Hvem napper guld, og hvem må tage til takke med sølvmedaljen i dag? Ja, men nu var det mig, der ankom først til hallen, så jeg kunne vælge, hvilken trøje jeg ville stå i, og jeg tænkte, jeg tager den, jeg tror, der vinder. Jeg tror, at Hvidovre tager den. Rødovre er ramt af nogle afbud af det, som sådan ikke. De er jo bare et andet sted. William Rørt, Lukas Andersen, Andreas Grundtvig mangler fra Rødovre. Og det er altså deres starting goalie og 39 point sammenlagt i slutspillet. Og det er jeg bange for Rødovre side, at det kommer de til at kunne mærke. Så jeg tror, at Hvidovre napper den. Og de har også haft krammet på dem både i regulær sæson og finalserien. Så ja, jeg tror, at Hvidovre napper den. Ja, det i den grad, og specielt her har de haft fat i dem, og Rødovre har så vundet de to. Ja, ellers havde vi ikke været her. Ellers havde vi ikke været her i aften. Der står 2-2 i kampe, og der spiller man jo bedst af 5. Og i første division. Og bare da, i og med, at du var her før jeg var, så havde du også chancen til at snakke med et par spillere, du fik fat i Frederik Skovby fra Rødovre, og i Dennis Christiansen fra Hvidovre. Ja. Og lige inden vi ser interviewet, er der noget, du vil knytte en kommentar til? Der er sådan set ikke rigtig nogen kommentar knyttet til det, de siger. De siger jo det, man ligesom kan forvente her et par timer inden kampen. De er selvfølgelig vidende om de forudsætninger, som der er fra kampen med de manglende spillere, Rødovre især har. Rødovre har selvfølgelig vidst det hele tiden, så de er jo selvfølgelig også top forberedt på det. Og man så, altså nu skal de så spille med en anden målmand, formentlig Tim Fransen i aften. Hvidovre spiller heller ikke med den målmand, de måske havde regnet med at spille i finalen med. Eller det ved vi ikke nu. Vi ved ikke, om Frederik Jakobsen er blevet... Vi snakkede med ham i søndag, så der var, han var ikke skide optimist, men håbede selvfølgelig. Ja, selvfølgelig gør han det, men der kan man jo også bare se med Hvidovres backup, at det er ikke nødvendigvis en dårlig ting at have backupen på mål, fordi han har gjort det rigtig godt. Så det bliver tæt, og det var de også enige i. De lægger vægt på, hvordan de skal gribe kampen an, og hvordan og hvorledes, at den her kamp 5, at alt kan ske, men jeg synes da, at vi selv skal se det. Ja. Lad os høre her, hvad Frederik Skovby og hvad Dennis Christiansen sagde til Henrik Bauk tidligere. Så er vi fanget Dennis Christiansen og Frederik Skovby, en fra hver lejr, og der er 2 timer til vi starter derinde på 5. afgørende finalekamp. Et par spørgsmål til jer, og vi starter selvfølgelig med gæsterne, om man så må sige. I har ikke været i nærheden af noget, der minder om sejr herude, hverken i den regulære sæson eller i de 2 første kampe i finalesiden her, i hvert fald ikke på måltavlen. Hvad gør, at I skal trække den her i aften? Altså det er en kamp 5, alt kan ske en kamp 5, ved vi godt. Vi skal køre hårdt på. Ja, vi mangler lidt i forhold til de andre på kampe, men vi tror stadig på det. Vi har trænet helt ugen op til den her kamp, og har forberedt os godt, synes jeg. Og ja, alt kan ske en kamp 5. Eller bare være klar. Omvendt kan jeg også stille den over til dig, Dennis. Det er vel bare business as usual, eller hvordan? Ja, det synes jeg ikke, man kan sige. Altså vi skal komme ud med det samme gameplan, som vi havde i de 2 andre hjemmekampe, vi har haft her i slutspillet. Så håber det er nøglen. Kæmpe røven ud af bukserne. Det kommer der i hvert fald til at være. Masser af fight. Masser af fart på skøjterne. Du var selv lige inde på det lidt kort, at I mangler lidt nogle profiler til aftens kamp. Nogle i hvert fald op i den høje pointklasse, og jeres målmand mangler også. Hvordan er det, I skal gribe kampen an, som du ser det? Vi skal ikke gøre så meget som forskel for de andre par kampe. Vi ved, hvad vores gameplan er. Vi spiller på samme måde. Skal jeg lage nogle pukke ind på mål? Kør på derfra, vi skal...
forsøge at producere nogle flere mål, end hvad vi har gjort herude indtil videre. Samtidig holde tæt defensivt og sørge for, at de ikke kommer til alt for mange chancer. Og ja, score på vores chancer, det gælder dem. Vi har ikke lavet så forfærdelige mål, forfærdelige mange mål herude, og det skal vi gøre i dag. Har I, I her i ugen op tiltaget forbehold, fordi justeringen af Rødovre er nødsaget til at tage, blandt andet på grund af den her U18-turnering, de er nede til? Altså, det har vi med vilje lavet være med at lægge ret meget i. Det bliver en tæt kamp, lige meget hvilket hold Rødovre stiller med, det ved det altid. De giver ikke op. Så vi har ikke rigtig snakket så meget om det. Vi holder os til vores gameplan, og så skal det være vejen. Lige kort, hvad taler for, at Rødovre vinder i aften? Jamen, det er kamp 5. Alt kan ske i kamp 5. Vi skal bare ud og krige. Vi er gode skoldløber, ved vi. Ja, score på chancer, som jeg har sagt. Så vinder vi, det er jeg sikker på. Og hvordan skal vi videre sørge for, at Allan Villadsen i Sokke Arena her, den eksploderer her ved 22.30-tiden? Sørg for at være der fra starten af. Det er 60 minutters krig derude. Så håber jeg, at vi kan bringe guldet hjem. Allersidst, lige kort. I arbejder jo det samme sted. Er der nogen af jer, der har taget fri på mandag, i tilfælde af, at der skulle være lidt friendly mobning? Jeg har ikke fri, desværre. Jeg har ingen fri. Heldigvis er vi i hver vores hus lige nu. Så vi er lidt adskilt. Det er vigtigt at kunne adskille arbejde og ishockey. Det kan vi også. Noget andet, når vi er inde på banen, i forhold til, når vi arbejder. Ja, det bliver en krig derude i dag. Perfekt. Tak skal jeg have. Ja, de er jo enige i det, du sagde lige før nu, og det er selvfølgelig også dig, der har snakket med dem. Men jeg vil lige knytte en kommentar til det med at William Røgert ikke er med i aften. Det er selvfølgelig lidt et handicap for Rødovre, men det er jo stadigvæk en kapabel herre, de har siddet nu. Altså Tim Prensen, han har været med op omkring Rødovre, Marty Bulls, og har også spillet et par kampe. Ja, det er jo ikke sådan, at de lige har fundet ham herude på gangen inden en kampstart. Så selvfølgelig er det jo en kapabel målmand. Det er ligesom vi snakkede om, da Hvidovres første keeper gik i stykker. Det er bare ikke ham, de er vant til at spille med. Mm. Og han er ikke vant til at... Han er ikke inde i den der kamprutine. Skal lige have pillet lidt rust af. Men hvis kampen forløber som de andre kampe her i Hvidovres, så er rusten plukket af ham efter 2 minutter. Men han er jo lige antallet af skud, og så må vi jo bare se... Altså, holder han budet rent der, jamen, så er han jo oppe at flyve. Jamen, og han er jo lige så vel vidst som resten af Rødovre-staben, at det var ham, der skulle spille i aften, fordi han ville være med. Så han har kunne forberede sig hele ugen. Ja, naturligvis, men han har bare ikke haft nogle kampe i mellemtiden. Det bliver spændende at se i hvert fald. Vi bliver her hele aftenen, indtil lyset bliver slukket i hallen, og holder jer opdateret med interviews i periodepauserne, og interviews efter kamp, og selvfølgelig også på isen, når der bliver overrakt nogle medaljer. Følg med igennem hele aftenen.